här står OP10. Ja, men... Ja, da. Fakt, det er jo baglæns.
Den trækker baglands. Baglands. Ja. Nej, helt stille nu. Du holder dig på stram, Jesper. Ja, der man hopper ud af munden, jo. Den store pind derhjemme der. Jeg vil lige pakke den ud. Ja, det var mere rekord nu. Ja, ja. Det var fandme stor en, hva? Ja. Det var flot. Pas ordentligt hårdere. Oh.
fortelling efter udvandringen. Du slår for vej ind der. Det var flot. Jeg ser godt lige i. Ja. Ha ha ha.